Året er 4012. Den globale opvarmning har efterladt Danmark som et øget ørkenlandskab. I nærheden af bygningen, tidligere kendt som Panum-instituttet, har den verdensberømte arkeolog Rafil Han 47 gjort et banebrydende fund. Se, Hansi. Jeg har gjort et banebrydende fund. Hvad er det, Rafil Han? Det er en krinkelbob. Klassisk genstand fra omkring år 2000. Den blev brugt til at spise suppe med. Vent, der er mere. Sært barn har mange ravne. Da. Hørte du det? Da, da. Der var det igen. Blot en fantasi, stjernestøv og trylleri. Det var et underfund og et eventyr. Så smuk og blid. Følg et sus af vores revue. Magi som bliver ved og ved og ved.